Så får vi set billeder af Frejerne på min egen film. Husk at like alle mine film ude på min YouTube med mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Helt op på 6.000 like. Og så vil jeg blive rigtig meget glad, hvis I gjorde det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så I ved I det. Og det er Harry Potter, jeg ser i fjernsynet. Vi får Isabella og Freja nu. Og det er på TV2. Så får vi Freja med hende, og hun drikker vand. Og så Bella får vi med. Og Freja. Vi får hende igen. Og Isabella. Nu får vi lige dem begge to med. Både Isabella og Freja. Og det er bare så I ved, hvis I nu ved I det. Let's go! Sådan der. Sådan der. Nu får Isabella med Freja hende. Og vi får Freja med. Og Isabella. Så får vi begge to med. Både Isabella og Freja. Så gør vi sådan der. Sådan. Så får vi Isabella med igen, Freja. Nu får vi både Isabella og Freja med. Isabella og Freja har lagt sig ned for at slappe af. Så får vi lige til at Freja med igen, Freja hende. Så får vi lige til at Freja med igen, Freja hende. Det var lige for mine to søde kaniner med Isabella og Freja med på egen film. Sat in the corner the first time Harry Potter visited my office in Hogwarts. No. We've been betrayed. Voldemort knew you were being moved tonight. He was an imposter. What? The last words out of the Dumbledore spoke to the pair of us. Harry is the best hope we have. Trust him. What gave you away? Hedwig.
jo sådan der. Kom lige med igen, søde kaniner. Isabella og Freja. Madder was dead.